Har du tænkt over, hvad man bedst kan opbevare og pleje sine guldsmykker, så de bibeholder sin værdi og glans, efter man har købt den? Her i Aurum Guld og Sølv kan jeg give dig nogle gode tip og råd til det. De æsker, du får fra guldsmeden, er faktisk guld værd for dine smykker. De er gode til at holde snavset væk, og det bliver ikke ridset. Især i halskæder skal du holde øje med, at de ikke fnider sammen, og lægge dem i æsker hver for sig. Og så skal man også huske at lukke dem i hvert fald. Husk at ikke lægge sine smykker sammen med de andre smykker i din smykkesring, fordi så bliver det ridset og snavset. Der findes mange husmorråd omkring pleje dine smykker, men det bedste råd, jeg kan give jer, det er at huske at tage dem af, når du går i bad, fordi shampoo og cremer, det kan virkelig gå ind og påvirke smykkens glans. Og husk at tage dine smykker af, når du træner, fordi når du sveder, så kan det virkelig gå ud over din smykkens glans. Hvis din smykke er blevet gammel at se på, så kom herned og få dem renset. Her er endnu et godt råd. Når du køber en ny ring, og du er bange for, at stenen falder ud, så tager du bare en helt klar nejlak og smører en tynd lag ind af siden af ringen, så nejlakken går ind og holder fast i de fatninger, som stenen holder i. Næste gang du køber en guld smykke, så er det meget vigtigt, at du går ind og kigger på, hvad karat du køber. Vi anbefaler tit til vores kunder, at de skal vælge 14 karat og op efter, fordi det er det, der holder bedst. Hvis du har gammelt guld derhjemme, som du ikke bruger mere, så køber vi det gerne til dagskurs eller bytte til noget nyt. Der findes rigtig mange gode råd omkring guld, så kom gerne i vores butik Aurum Guld og Sølv i Waves, så hjælper vi dig gerne. Waves. Enjoy the new.